hedder Julika, og jeg har været med i X on the Beach sæson 8. Og jeg hedder Trine, og jeg har også været med i X on the Beach sæson 8. Hvad i alvidste verden mener med det? Er det sådan lidt det dyr, man ser i sig selv? Ja. Det er da et mærkeligt spørgsmål. Måske er jeg bare en løve. Fordi at de går forrest, hvis der er brug for det. Og det ved jeg ikke. De brøler højst, men de kan også godt bare ligge på savannen hele dagen og slappe af. Måske er jeg sådan en smuk delfin. Jeg kan bare svømme. Det var faktisk rigtig dumt, tak. Det er også løve. Ja, jeg er en delfin. Jeg er en klog delfin, der ikke kan svømme. Det er ikke en klog delfin. Det kan du ikke sige. Du kan være en regnorm. Den har røv i begge hænder. Jeg kan godt lide alt mad. Alt, hvad der kan spises pomfritter til, kan jeg godt lide med sovs. Eller italiensk. Faktisk vil jeg godt ændre mit svar til alt, hvad jeg kan drikke rødvin til. Altså, jeg kan bare virkelig godt lide porter, faktisk. Nej, det er vildt lækker. Især når den så er kold dagen efter. Har vi gjort noget fedt? Jeg har ikke prøvet noget vildt, tror jeg. Spørg en anden. Jeg føler, at jeg gør mange dumme ting. Men der er ikke noget af det, jeg synes, der er vildt dumt. Jeg laver ikke nogen bummer der. Nej, nu skal vi også være ærlige. Over for hinanden. Nå, lige bare æren kom. Det var dig, der sagde det. Ja, det var det. Har jeg gjort noget dumt hernede? Har du sex på tv? Jamen, det blev ikke vist. Må jeg kun vælge en? Det gad jeg måske godt.